Langt om længe, mine damer og herrer, så er det altså blevet den tid på året, hvor jeg skal expose mig selv for, hvor elendig jeg er til at forudsige ting. Fordi, som I selvfølgelig kan se på titlen, så skal jeg i dag lave min officielle Premier League 2021-22 prediction. Det er altså torsdag i dag, hvor jeg både optager videoen, og hvor den selvfølgelig kommer ud. Den kommer måske en lille smule sent ud, det ser vi lige på, men om ikke andet, Premier League starter officielt i morgen. Brentford mod Arsenal. Jeg kan ikke beskrive, hvor hype jeg er. Altså det, hold nu kæft, det bliver fantastisk. Så som I kan se på skærmen her, så har jeg altså været inde og forberedt det hele på forhånd. Og vi kan se herude til venstre, der er hele tabellen, jeg selv har skrevet ind. Den grå boks blokerer selvfølgelig for alle holdene nu. Og det jeg egentlig bare kommer til at gøre, det er, at jeg løfter den, du ved, en efter en. Hvert eneste hold kommer vi til at gå igennem. Jeg kommer til at gå sygt meget i dybden med alle hold selvfølgelig, men jeg kommer ind på dem, og selvfølgelig sjovt nok forklare, hvorfor jeg har valgt at lægge dem, som jeg har gjort. Men inden vi går helt i gang med det, så skal jeg lige hurtigt sige, at en af mine rigtig gode venner, Brian, som har en klub eller en forening her i Odense, der hedder Odense FIFA Klub, de holder en FIFA-turnering søndag den 22. august her i Odense. Den bliver afholdt ude på Odense Idrætspark, som er bogstaveligt talt lige der, hvor Odense Stadion ligger. Det er som sagt på søndag den 22. august kl. 10-14. Det koster kun 100 kroner at deltage, og jeg kan sige så meget, at der er rigtig, rigtig fede præmier på spil. Hvis det er noget, der kunne være interessant for jer, så er der et link til begivenheden ned i beskrivelsen. Der er et link, den er inde på Facebook, der kan I læse bogstaveligt talt alt omkring det. Ellers står der også i beskrivelsen, hvordan man allerede bare kan tilmelde sig med det samme, hvis det skulle have interesse. Man skal bare overføre som sagt de 100 kroner til det telefonnummer, jeg har skrevet ned i beskrivelsen inde på MobilePay. Og når I så sender de 100 kroner, så skal I, meget vigtigt at gøre det her også, så skal I skrive en lille, tilføje en lille kommentar, hvor I bare skriver Krause. Fordi så viser I selvfølgelig også, at det er mig, der har sendt jer til turneringen, kan man sige, og så støtter I mig også på den måde. Så som sagt, hvis det skulle have interesse, så kan I melde jer til direkte ved at sende penge til det telefonnummer, jeg har skrevet ned i beskrivelsen, eller så kan I som sagt gå ind på Facebook og læse lidt mere omkring det, hvis I lige vil være helt sikker på alle detaljerne først. Men ja, anyways, tilbage til videoen. Og det allerførste hold, vi ligger ud med, mine damer og herrer, på nummer 20, det er, desværre kan man måske godt tillade sig at sige, det er Brentford, og ja, jeg tror faktisk, at det er rimelig oplagt at lægge Brentford som nummer chok i ligaen i sæson for rigtig mange. Og som dansker er det sådan lidt ærgerligt at skulle gøre det, fordi man håber selvfølgelig for Thomas Frank og for generelt alle danskerne i Brentford, at de klarer sig godt. Det gør jeg i hvert fald. Og jeg havde også sådan lidt, at man skulle være lidt fræk og smide dem sådan lige til at overleve eller et eller andet, men jeg har bare svært ved at se det ske, fordi har Brentford virkelig niveauet til det? Altså deres trup har de niveauet til det? Er Thomas Frank dygtig nok til det? De har en dygtig trup. Thomas Frank er virkelig, virkelig, en virkelig fin træner. Altså det er ikke for sjovt, man tager Brentford op i Premier League, men så alligevel, når du kigger på holdet, altså Ivan Toney, okay, rigtig, rigtig farlige angriber, men så alligevel, de har for eksempel mistet en spiller som Marcondes. Ikke fordi han er det største tab, fordi trods alt har de hentet Onyeka ind fra Midtjylland. De har også hentet ham der, jeg ved ikke helt, hvordan du udtaler navnet, ham der Christopher Ejer eller sådan noget fra Celtic. Så åbenbart skulle være en rimelig, rimelig fornuftig spiller. De har også hentet en ny kantspiller ind. Så det er jo ikke fordi, de ikke har, altså det er ikke fordi, det er en klub med Ejer, der ikke er villig til at investere i klubben. Men når det kommer til stykket, I'm sorry to say, jeg har bare så svært ved at se dem klare sig godt. Selvfølgelig håber jeg, hvis der er en prediction, jeg rigtig gerne vil tage fejl i, så det er lige før det nok er den her. Så ja, men I'm sorry, jeg er bare svært ved at se det, og det er måske også den mest åbenlyse at gå med. Det næste hold, vi har på listen som nummer 19, det er altså Watford, og det har jeg simpelthen den grund, at jeg ser dem bare, det er sådan lidt kedeligt at gå med oprykkerne som nedrykkerne igen, men jeg har svært ved at se helt præcis kvaliteten på holdet. De har lavet nogle okay signings, synes jeg egentlig. Altså ham der, jeg ved ikke så meget om ham der Loser, der er kommet ind fra den franske liga, lyder til at være rimelig okay. Danny Rose, spændende at se ham tilbage i, han kommer formentlig til at spille mange kampe for dem. Og så har de hentet Joshua King, som jeg bare synes er en fuldstændig elendig transfer, fordi I'm sorry to say, den mand han slog aldrig igennem i Everton. Så ja, jeg tror mere bare, at det, at jeg ligger Watford som nummer 19, er et resultat af, at jeg ikke så meget ikke rater dem, jeg rater bare alle andre hold højere end dem. Et andet hold, jeg dog heller ikke har nogen som helst forventninger til i næste sæson, det er Burnley. Og Sean Dyche, han er eddermame en vild træner. Altså, at han med det budget, som han får arbejde med, det vil sige
absolut ingenting. Alligevel gang på gang kan formå at holde Burnley oppe. Det synes jeg er fænomenalt trænerarbejde, men man sidder også hver eneste sæson med den følelse af, bliver det nu, at Burnley, altså bliver det nu, de fejler. Igen, så kigger du også bare på transfersene, det her vindue her. De har hentet en eller anden center, bare jeg aldrig har hørt om før. Så har de hentet Wayne Hennessy, selvfølgelig bare en reservemålmand. Og så har de åbenbart smidt 14 mil efter Nathan Collins fra Stoke. Ja, det kom lidt ud af det blå, men så igen, hvis det er din sådan marquis signing i det her transfervindue, ja, så er det svært at have forventninger til dem. Så det er altså derfor, jeg har valgt at placere Burnley som nummer 18, fordi jeg tror virkelig, at den sæson bliver der, hvor der selv ligesom begynder at rende ud, hvilket jeg synes er synd, men så alligevel kommer vi til at savne Burnley i Premier League. Not really. Det næste hold, vi har på listen, nummer 17, det er Southampton, som er dem, jeg så sjovt nok har til lige præcis at overleve i Premier League, selvom jeg skal være helt ærlig, det var ikke meget, jeg manglede for at smide dem ned som nedrykker også. Jeg føler, hvis der var én klub, jeg skulle gå med som nedrykker i stedet for de tre, jeg allerede har sat, så er det Southampton 100%. Altså prøv at de har mistet Danny Ings. Vanvittig angreb. Jeg ved godt, han havde sine skadesproblemer, men alligevel, det er en, altså det er din absolut bedste spiller, du mister lige der. De har mistet Ryan Bertrand, som også har været fin for dem, synes jeg. Og problemet med Danny Ings, det er, at ja, du får en faktisk rimelig okay slat penge for ham, men hvor bliver de brugt henne? Altså, nu har de hentet Armstrong ind fra Blackburn. Den eneste grund til, at jeg måske er lidt spændt på Southampton næste sæson, det er, fordi de har jo selvfølgelig, de har hentet Livramento fra Chelsea, ungdomsholdet, højreback, der kommer ind. Og så har de altså hentet Amando Broja på en lånesigning. Eller på en låneaftale, og jeg kan ikke beskrive, hvor spændt jeg er på det, fordi hvis I har set min tier list video med Chelsea, med transfers osv., så ved I udmærket godt, hvor højt jeg rater Broja. Og det er også derfor, det er lidt, på den ene side, synes jeg, det skulle egentlig, det er meget fint for ham, meget passende, at han tager til en lidt mindre Premier League klub, men så alligevel en klub som Southampton, hvor man er sådan lidt, kommer de til at struggle den her sæson, det gør de højst sandsynligt, så ved jeg ikke, om det er det perfekte match for ham, men det er absolut eneste lyspunkt, jeg ser ved Southampton næste sæson, det er simpelthen bare, at han bliver bare så spændt på at se, og se, hvad han rent faktisk altså har at vise nu. Men som sagt, de der penge, de har fået fra Ings, de kunne godt have været brugt lidt bedre, det er også derfor, jeg trods alt, som sagt, vælger at lægge Southampton nummer 17, fordi når det kommer til stykket, de var heller ikke, de sidste sæson, specielt, hvad var det, anden halve sæson, det gik forfærdeligt, altså, og jeg har svært ved at se dem ligesom samle sig selv op igen. Det er derfor, jeg lægger dem som nummer 17. På nummer 16, der har vi Crystal Palace, som bliver rigtig spændende at se næste sæson, på grund af selvfølgelig en ny træner, Patrick Vieira. Hvad kan han gøre? Jeg synes egentlig, at Palace har lavet nogle rimelig okay signings. Jeg er spændt på at se Gyhi selvfølgelig, Chelsea, som de har hentet ham fra Chelsea. Joachim Andersen bliver super fedt at se os i Premier League igen. Og så er det alligevel sådan lidt, så har de heller ikke hentet mere end det. De har mistet Patrick van Aanholt, hvilket jeg tror bliver et rigtig stort tab for dem. Og jeg tror bare, når det kommer til stykket, at det bliver en for stor mundfuld for dem med Patrick Vieira. Jeg tror, de kommer til at overleve, fordi de alligevel har kvaliteterne. Når det kommer til stykket, det er ikke et forfærdeligt hold, de har, og specielt de tilføjelser, de har lavet, synes jeg er virkelig, virkelig fornuftige. Men altså, ja, de kommer til at overleve, de kommer til at hente nogle point hister her, og så bliver de sådan lidt et, i bedste tilfælde, så bliver de sådan et mid-table hold, som man glemmer rimelig hurtigt. Men spændt på at se dem, det er jeg. Og på nummer 15 har vi altså Norwich, måske den første sådan rimelig store overraskelse på min liste her, vil nogen måske mene. 15 er alligevel højt for et oprykkerhold. Det er set før, så sent som sidste sæson, men alligevel Norwich, jeg tænker bare, se, da jeg lavede min prediction for, det må så have været 1920 sæsonen, der lavede jeg også min prediction, hvor Norwich også var rykket op efter at have vundet championship, der sagde jeg, at når du har vundet championship, så må du også kunne et eller andet. De viser sig, at de rykker ned igen efter, ja, første sæson, men jeg tror på dem den her gang. Jeg laver en double down. Jeg smider alt efter dem igen og siger, Norwich, jeg synes, de har virkelig, et virkelig, virkelig spændende hold, og de tilføjelser, de har lavet, er også bare endnu federe, fordi de har skilt sig af med Buendia. De har så fået en rimelig god pris for ham, og til gengæld så har de bare hentet. De har hentet, for eksempel, først og fremmest Billy Gilmore fra Chelsea.
Nøj, for bliver det en fornøjelse at se ham forhåbentlig få fast spiltid. Jeg elsker at se Billy Gilmore spil, så det glæder mig allerede til der. Men det, at de har, altså, de har faktisk hentet to nye kanter. Rashica for eksempel kender vi fra Bundesligaen af. Og så også en... Jeg går ud fra, at det er fra PAOK, uden lige at kunne se. Det er det også. Så igen, det er to kantspillere, de henter ind. Udover det har de også tilføjet noget... En centerback, Ben Gibson fra Burnley for eksempel. Så jeg synes egentlig, at Norwich har rigeligt at byde på til, at de sådan sutter over stregen og også rimelig komfortabelt, når det kommer til stykket. Og så kommer vi altså til nok det første hold på den her tabel her, hvor jeg selv er rigtig meget i tvivl om min placering, og virkelig har gået og tænkt, om jeg skulle lave det hele om, fordi nummer 14, Newcastle. Altså... Jeg har det bare sådan, at de sluttede eddermame godt af i sidste sæson. De fandt spillet. Altså, når alle deres spillere er sjovt nok, ikke er skadet, så har de virkelig nogle kvalitetsspillere. Saint-Maximin og Callum Wilson op foran er et virkelig farligt angreb. De har heller ikke solgt nogen store, vigtige nøglespillere. Til gengæld har de så heller ikke hentet en eneste spiller ind. Den del, det er også det, der får mig til at være sådan lidt... Hvor ligger de henne? Man kan så sige, at problemet med at lave den her video nu, det er jo selvfølgelig også, at der kan ske meget nu. Altså prøv at høre, så Southampton kunne gå ud og hente en eller anden vanvittig spiller, og så kunne jeg sige, at de kunne ryge til tops. Altså, I ved, hvad jeg mener. Men selvfølgelig skal huske på, at jeg bedømmer dem på, hvad jeg ved nu. Og faktum er, at Newcastle nu faktisk ikke har lavet en signing. Jeg vil dog sige, det ser ud til, og så alligevel, det ser ud til, at de har jo en rimelig tæt kontakt med Joe Willock, men det er måske gået lidt i stå med forhandlingerne. Jeg vil sige, hvis de får Joe Willock igen, så er jeg i hvert fald ikke i tvivl om, at jeg har placeret dem rigtigt. Men hvis de ikke får ham ind, så får de nok en anden ind selvfølgelig. Men ja, Newcastle, jeg er lidt i tvivl. Jeg vælger alligevel at smide dem ind som nummer 14. Jeg tror sgu alligevel, at Steve Bruce han godt kan klare ærterne. Og på nummer 13, der har vi Wolves, som skal jeg helt ærligt sige, jeg har absolut ingen forventninger til dem i næste sæson. Simpelthen fordi de har skilt sig af med Nuno selvfølgelig. Og hentet en ny portugisisk træner ind, og jeg ved ikke engang, hvordan du udtaler hans navn, om det er sådan Bruno Lage, jeg ved ikke, hvordan du skal sige det. Problemet med Wolves, det er, at jeg føler, at de har tilføjet nogle, de mangler lidt den virkelig store transfer at hente ind, som de ellers har været gode til tidligere. Jeg mangler den, der er helt stor, man tænker, wow, han bliver spændende, fordi måske Trincao er den signing, og så er det sådan lidt, jeg er spændt på at se, hvad han kan, fordi i Barca var det sådan lidt, han fik allerede den der sådan faste spilletidschance der. Hvad der kan måske ske nu, hvis de henter ham ind, fordi han er kantspiller, og de har brug for en, der tilbyder mere, end Adama Traoré gør, simpelthen. Man kan sige, at de har mistet Rio Patricio, som har været en virkelig fornuftig keeper for dem, men alligevel, udover det, så har de jo et fint hold. Altså nu får de højst sandsynligt også snart Raul Jimenez tilbage, så han kan spille. Man kan sige, det var også lidt det, der gjorde, at det gik ned for dem i sidste sæson, da han ligesom gik ud med den ret voldsomme skade. Det blev virkelig, virkelig fedt at se ham tilbage i Premier League igen. Men ja, jeg føler bare sådan, Wolves, jeg tror bare ikke, jeg er særlig imponeret over dem generelt. Jeg har ikke nogen forventninger overhovedet. Så det er derfor, jeg smider dem lidt ned som sådan et random sådan midtertabelleshold. På nummer 12, der har vi selveste Brighton, Expected Goals, Monstrene, som... af en eller anden mærkelig årsag bare bliver ved med at kæmpe om ikke rigtig nedrykning, men alligevel de ligger dernede og blander sig, selvom de bare overhovedet ikke burde med de spil de har. Det er kriminelt, at de ikke slutter højere end de gør, men jeg vælger at gå med dem denne sæson og sige, nu tror jeg de får styr på det. Jeg tror simpelthen, at Graham Potter han lige laver en madness, you know, og får det hele til at fungere. Han får angriberne i gang, ikke mindst også fordi at de har jo ikke, altså den eneste sådan helt store stjerne selvfølgelig, de har mistet, det er jo Ben White, som var en spiller, jeg var sådan lidt, altså hvis de får den pris for ham, som, eller de har fået den pris for ham, som de har gjort, hvis de kan gå ud og investere dem rigtigt, så kan de være rigtig farlige, fordi der kan selvfølgelig ske meget nu igen i transfervinduet, men det er mange penge at give til en klub som Brighton, som... Du ved, med de penge kan de hente virkelig kvalitetsspillere, som rent faktisk kan finde ud af at spille det spil, som Graham Potter gerne vil have, de skal spille. Det tror jeg kan blive farligt i hvert fald, så det er derfor, jeg faktisk har valgt at lægge dem som nummer 12. Simpelthen fordi,
Ja, jeg tror virkelig på projektet i år. På plads nummer 11 har jeg valgt at lægge Everton, og dem kan jeg lige godt være ærlig at sige, jeg tror, at det bliver et kaos i år i Everton. Altså, du har først og fremmest det med Gylfi Sigurdsson, men også bare deres transfers. Du kigger på dem, de har hentet Asmir Begovic. Okay, fair nok. Fint. Fint måde, man har fået ind. Så har du hentet Andres Townsend. Ikke lige en spiller, der slår mig som the big one. Og også Demarai Gray, som også er sådan lidt... Hvad skal vi forvente af ham? Det ved jeg sgu ikke, om vi kan forvente det helt store. Så jeg synes bare, der er signings. Og generelt også bare, du har de problemer med bestyrelsen, der aldrig rigtig ved, hvordan de skal investere deres penge. Og det kan man tydeligvis se på det her transfer, du også. Jeg synes ikke, der er noget som helst interessant over Everton. Som sagt, så altså, de signings, de har lavet, ikke særlig spændende. Det er ikke, fordi de har mistet nogle vanvittigt vigtige spillere, føler jeg, men så har du også selvfølgelig det med Rafael Benitez. Hvordan kommer det til at gå? Der er stort pres på ham på grund af sin fortid i Liverpool. Altså, det... Ja, jeg tror, at det her det kommer til at blive en meget, meget anderledes sæson for Everton, og derfor tror jeg heller ikke, det bliver til mere end en meget sølle 11. plads. Og med det, så er vi halvvejs igennem nu. Vi kommer altså ind i vores top 10, hvor jeg har valgt at placere West Ham, fordi indtil videre har de ikke rigtig lavet nogen helt store signings. De har hentet Alphonse Areola ind som keeper, men jeg synes egentlig, at Fabianski er fin i forvejen, men okay, hvis man vil have Areola ind, han er også en virkelig fornuftig keeper. Og det er heller ikke, fordi de har mistet nogle spillere. De har mistet Philippe Andersson, som ja, han var jo ikke rigtig noget specielt for dem. Anyways, tydeligvis en mand, der ikke rigtig gad være der. Jeg har det sådan lidt, de skal virkelig til at lave nogle signings West Ham, fordi de sluttede simpelthen så godt af sidste sæson, eller generelt havde de en god sidste sæson, men hvis du ikke tilføjer mere til klubben, eller til truppen hedder det, så kan jeg heller ikke se det udvikle sig videre. Og ikke mindst også fordi, husk på, Everton skal ud og spille europæisk. Jeg mente West Ham selvfølgelig. West Ham skal ud og spille europæisk. Jeg ved ikke helt, hvordan det står til faktisk, om de skal ud i en eller anden kval først, og hvordan det kommer til at stå. Men lad os bare sige, de kommer i Conference League eller Europa League. Lad os sige, de kommer ud og spiller europæisk gruppespil. Så bliver de godt nok udfordret med den bredde, de har i truppen, eller mere den manglende bredde, de har i truppen. Derfor tror jeg, at selvom de kommer til at have sådan en okay sæson, 10. plads for West Ham er jo ikke katastrofalt, men jeg har svært ved at se dem have en lige så god sæson som sidste sæson i hvert fald. Med mindre der sker noget meget, meget stort på transfervinduet for deres vedkommende. Så kommer vi videre til et hold, jeg havde rimelig svært ved at placere Leeds, fordi jeg føler, at jeg kunne sagtens lægge dem højere, og så alligevel havde jeg svært ved at se dem ind over dem, jeg alligevel havde valgt at lægge højere. Så Leeds, det er nok et hold, hvor jeg sådan, at de kan slutte 9. plads, de kunne lige så godt kæmpe mere med europæisk for den sags skyld. Det kommer vi til at se selvfølgelig i løbet af sæsonen, men om ikke andet, så kan vi hurtigt være enige om, at Leeds var et af de absolut største lyspunkter i sidste sæson. De var virkelig en fornøjelse at se i samtlige kampe, selv når de tabte, fordi de gik bare ikke på kompromis med deres spil. Det synes jeg er så fedt. De har en enormt stærk trup. De har en træner i Marcelo Bielsa, som bare altså, virkelig har styr på sit shit. Og så har de også tilføjet virkelig spændende spillere, som Junior Firpo for eksempel. De har sendt Jack Harrison på en permanent transfer, så vidt jeg lige kan se det her. Også en klasse spiller. Og ikke nok med det, så har de bare heller ikke mistet noget sådan... De har ikke mistet en eller anden mega stor spiller, måske lige på nær Alioski på en fri transfer, men udover det, så, altså, så føler jeg bare, at det er et hold, der bare bygger videre på succesen. Jeg tror ikke, det bliver til mere end 9. plads, men om ikke andet, jeg føler, det bliver en rimelig komfortabel sæson for Leeds. Og så har vi altså den hele store her. Der er sikkert mange, der har givet, at jeg er rigtig meget til at se, hvor jeg har valgt at lægge det her hold. Og jo længere vi kommer op på listen, er der sikkert nogen, der bare sidder og tænkt, hvornår kommer Arsenal ind? Jeg har valgt at lægge dem på en 8. plads, som, så vidt jeg mener, de to sidste sæsoner, de sluttede nummer 8. Det bliver en 8. plads igen for mine kære venner i Arsenal. Simpelthen bare fordi, på den ene side, så er de pis, og på den anden side, så er de heller ikke så pis, at jeg ikke, altså, at jeg kan lægge dem længere ned end 8. Jeg synes, Når det kommer til stykket, så har de mange kvalitetsspillere i truppen. Det handler bare om at få dem i gang. Altså, hvis Aubameyang rent faktisk gider tage sig sammen til at spille,
fantastisk spiller. Du har Martinelli, der bliver så spændende at se. Du har Nicola Pepe, der virkelig, virkelig sluttede sidste sæson godt af. Han kan virkelig få en stor sæson. Du har bare unge, sultne spillere som Bukayo Saka og Emil Smith-Rowe. Jeg synes simpelthen, det er to kæmpe fornøjelse af spillere at se på. Selv altså de tilføjelser, de har lavet os, Ben White, som vi snakker om på podcasten, og jeg synes, det er en fænomenal transfer. Virkelig, virkelig fornuftigt at få ind. Lokonga virker til at være en rimelig solid transfer også. Tavares kan helt sikkert også tilbyde noget på venstrebakken, specielt nu her, hvor Tierney har de skadesproblemer, som han har, så jeg tror, det er en virkelig, virkelig smart transfer. Men problemet er også med Arsenal, som vi også snakker om på podcasten, at de har bare ikke formået at skille sig af med det, altså det deadwood, de har i klubben. Altså, Mohamed Elneny, Granit Xhaka, Hector Bellerin, Ziad Kolasinac er stadig i klubben. How the fuck er han stadig i klubben? I'm sorry to say. Og så har du angriber, som sagt, Lacazette et år tilbage i sin kontrakt. Hvad sker der med ham? Eddie Nketiah, skulle man måske ikke også bare se, om man ikke kunne skille sig af med ham? Eller i hvert fald låne ham ud, fordi han er tydeligvis ikke god nok til Arsenal. Det synes jeg i hvert fald ikke. Så Arsenal frustrerer mig, og jeg er ikke engang Arsenal-fan, jeg burde sidde og nyde det, men de frustrerer mig virkelig meget, fordi det er simpelthen bare inkompetente idioter, der styrer den klub. Det er simpelthen utroligt. Så problemet med Arsenal er som sagt, ja, de har bare så mange spillere i klubben, du ikke ved rigtig, hvor du står med, og så har du samtidig bare så mange pladser på det hold, der virkelig godt kunne trænge til noget, til en opgradering. Højre bakken, måske en angriber, defensiv midtbane i den grad. Og de laver ikke en skid, og nu er der været 3 uger tilbage af transfervinduet, så vi er... Good luck, Arsenal. Men som sagt, bare lige overordnet, hvorfor jeg alligevel trods alt har valgt at lægge den nummer 8, det er bare fordi, jeg tror alligevel bare, at de skal nok få skrevet de nødvendige point sammen, og Arteta skal nok få gjort et eller andet. Vi skal nok, Chelsea være med til at give dem 6 point, så der er de allerede også et godt forspring der. Så ja, jeg tror bare, Arsenal, I'm sorry to say, de er for gode til, at de nogensinde kan slutte længere ned end det. Og mine damer og herrer, nok et af de hold, jeg er allermest spændt på at se næste sæson, det er på nummer 7, Aston Villa. Prøv at høre. De har solgt Jack Grealish for en latterligt høj pris. Og så har de bare hentet spilleren som Buendia, Danny Ings, Leon Bailey, Tuan Sebe på en lånetransfer. Ashley Young har de fået ind. Manden vender tilbage til den klub, det hele startede i. Det er simpelthen bare geniale transfers fra start til slut. Altså, Danny Ings farlige angriber. Buendia kommer ind på kanten. Hvad kan han tilføje? Leon Bailey kommer ind og selvfølgelig erstatter Jack Grealish på venstre kanten. Altså jeg har det sådan lidt, at på den ene side selvfølgelig tabet Jack Grealish kan vise sig at blive katastrofalt for dem. Men jeg tror faktisk ikke engang, at det kommer til at blive så slemt. Måske har de faktisk brug for, at der bare kommer noget fornyelse. Plus, de har stadig penge, de kan bruge på spillere endnu. De kan stadigvæk gå ud og hente store navne ind. Altså det er Aston Villa et absolut klassemandskab, de har nu. Virkelig, virkelig ambitiøst hold. Virkelig, virkelig ambitiøs ledelse også, der går ud og smider så mange penge i det. Jeg er virkelig, virkelig stor fan af den måde, de gør det på. At de sælger Jack Grealish og vælger at sige, prøv at høre, vi skal have nogle fede erstatninger nu. Ikke bare at tage pengene og stikke dem i lommerne, I ved. Det synes jeg simpelthen er fantastisk. Så ja, helt ærligt, jeg tror simpelthen godt, at Aston Villa, de kan gå ud og udfordre i det mindste, til de europæiske pladser i år. Det tror jeg fuldt og fast på. Og på nummer 6 har jeg valgt at ligge Tottenham, som jeg synes er afhængigt af, hvordan den næste måned kommer til at gå. Der kan eddermame måske meget. Det kan være, at jeg skal have dem endnu længere op. Det kan være, at jeg skal have dem endnu længere ned. Afhængigt af, hvordan der transfers kommer til at gå, fordi vi ved ikke, hvor vi står med Harry Kane. Er han væk? Skifter han? Eller bliver han? For hvis han bliver, jamen fedt for Tottenham. Hvis han smutter, potentielt også fedt for Tottenham, hvis de kan finde ud af at investere pengene rigtigt. Altså jeg har det sådan, de signings, jeg lavede indtil videre, Christian Romero, virkelig, virkelig, virkelig nødvendigt at få en ny forsvarsspiller ind. Så det synes jeg er en fornuftig transfer. De får Brian Gill ind, som er et spændende navn. Også fordi så alligevel skiller sig af med Erik Lamela, som ja, ikke rigtig havde mere i sig at give af. De har skillet sig af med for eksempel Toby Alderweireld, som kommer til måske at være et stort tab. Danny Rose mistede selvfølgelig som sagt til Watford. Juan Foyth har de solgt til Villarreal, som i øvrigt havde holdt kæft, han var vild i går i Supercup-finalen mod Chelsea. Hvad skete der lige der? Jeg har aldrig set Juan Foyth spille en god kamp før, men the more you know. Så som sagt, Tottenham, jeg føler afhængigt af, hvordan det næste måned kommer til at gå. Hvem kommer de til at hente ind, fordi de er ikke færdige med det her transfer. De er ikke færdige med at tilføje spillere. Men så alligevel, så tror jeg, hvis der skulle være et punkt,
jeg skulle komme ind på, der kunne trække Spursene, så er det, at jeg er meget i tvivl om, hvor jeg har Nuno henne. Det er selvfølgelig deres nye træner, som skiftede fra Wolves. Det er lidt et match, jeg synes er lidt sjovt. Og igen, hvor meget kan han egentlig gøre Nuno? Jeg har absolut ingen idé. Jeg er virkelig, virkelig spændt på det. Så Spurs var meget svært for mig at placere, men jeg har alligevel valgt at gå med en 6. plads. På nummer 5 har jeg altså valgt at ligge Leicester, som der må være nogen derude, der sidder, specielt Leicester fans, der sidder og tænker, goddammit, ikke igen. 3. sæson i streg, nummer 5, misser lige præcis ud på Champions League, men det har jeg valgt at gøre, fordi jeg synes sgu egentlig, Leicester har et fornuftigt hold, rigtig gode spillere. Brendan Rodgers har tydeligvis styr på sagerne. De har hentet spillere som Ryan Bertrand, synes jeg er en fin transfer. Soumaré, som blev bekræftet nærmest for 40 år siden, er et utroligt spændende navn også at få ind. Og Daka, ikke mindst også. Så de har tilføjet rigtig godt til en allerede sindssygt stærk trup. Og jeg synes, det er et perfekt transfervindue for dem indtil videre. Så Leicester, jeg er virkelig spændt på dem. Problemet er bare, den eneste grund til, at jeg har valgt ikke at lægge dem højere, det er ikke engang fordi, at jeg ikke rater dem overhovedet. Det er simpelthen bare fordi, de fire hold, jeg har valgt at lægge over, rater alligevel trods alt bare en lille bit smule højere. Hvis der var et hold, jeg ikke havde valgt at ligge i top 4, men som jeg skulle ligge i top 4, så havde det helt klart været Leicester. Og så bevæger vi os ind i top 4, hvor jeg har valgt at ligge Liverpool. Og det har jeg gjort, fordi nu får de formentlig, well, nu har de så lige den skade med Robertson, som så er rigtig, rigtig uheldig. Men altså, Van Dijk kommer tilbage, og Joe Gomez kommer tilbage, og så alligevel længere, fordi jeg synes, han er specielt dygtig, men bare det, at Van Dijk er tilbage, er allerede virkelig, virkelig vigtigt for dem. Vi kan alle sammen hurtigt godt blive enige om, at Liverpool har et klasse mandskab. Den eneste lidt negative ting, jeg ser ved dem, det er, at de ikke har tilføjet nok. De har hentet kunder til centerbacken fra Leipzig. Virkelig, virkelig fin transfer. Og så er de har ikke mistet noget af det helt store over Wijnaldum selvfølgelig. Men jeg tror bare ikke, det er nok for Liverpool. Der skal mere til, hvis jeg skal lægge dem højere op. Og helt ærligt, det var sgu lige før, jeg kunne vælge at bytte rundt på Liverpool og Leicester. Det kunne jeg sagtens have fundet på. Fordi jeg vil bare ikke tro, det er nok at arbejde med. Og du kigger også på angrebet. Altså, Mohamed Salah, du ved, der var lidt med ham sidste sæson. Hvor havde man ham henne? Ville han væk måske lige pludselig? Who knows? Så havde du Sadio Mane, der bare lige havde en enormt dårlig periode lige pludselig. Diogo Jota havde selvfølgelig sine problemer med skaderne. Hvis han kan komme ind, så bliver han farlig. Og mit største problem er nok stadigvæk bare Firmino. Scorer han nok mål? Jeg kunne godt se, at de havde hentet endnu en offensiv forstærkning. Det synes jeg havde været måske faktisk lige præcis det, som Liverpool har brug for. Så det er altså derfor, jeg trods alt alligevel ikke kan lægge Liverpool højere end en 4. plads. Nu kommer vi ind til det rigtig, rigtig svære hold at placere, fordi jeg føler, at de her tre hold, jeg kommer til at nævne nu, det er de tre absolut største kandidater til at tage titlen næste sæson. Og den første, jeg vælger at gå med, det er Manchester United. Og den kan jeg mærke, at den bliver folk nok lidt overrasket over nu. Men prøv at høre. United indtil videre har lavet to klasse signings. Jadon Sancho, og så er det nok bare et spørgsmål om tid, før at Varane bliver sådan officielt 100% bekræftet. Selvom vi ved selvfølgelig godt, det var lige et spørgsmål om rimelig kort tid nu. Men det, prøv at høre, det er to spillere, verdensklasse spillere, de henter ind. Og det er to spillere på positioner, hvor de virkelig mangler kvalitet. Prøv at høre, det er det, der er så fantastisk ved Uniteds transfers. Det er, at det ikke bare er to klasse spillere. Det er simpelthen en centerback. Et af de absolut svageste punkter sidste sæson. Det er en højrekant. Et af de absolut svageste punkter sidste sæson. Hvis de kan gå ud og hente en defensiv midtbane, så Hvis United går ud og henter en defensiv midtbane, så tror jeg det lige før jeg rykker dem. Måske er på en anden plads. Det er lige før jeg kunne se dem på en første plads. De skal i hvert fald højere, hvis de henter en defensiv midtbane. Det er helt sikkert, fordi det er klasse signings. Og prøv at du kan sige, hvad du vil om manden, men Ole Gunnar Solskjær, min damer, han har sgu fået styr på sit shit. Det kører for United, og jeg tror helt ærligt på, at United kommer til at få en fænomenal sæson. De kommer helt sikkert til at bygge videre på det, de gjorde i sidste sæson også. Og så er der nogen, der måske tænker, hvorfor har du så ikke valgt at placere dem højere end tredje plads? Det er simpelthen bare fordi, de to hold derovre har, føler jeg, lidt mere kvalitet. Måske både på trænerposten og også i deres spillere. Men prøv at høre her. Jeg kunne lave den her prediction igen i morgen, og United kunne ligge nummer 1. Altså, det, jeg føler, det bliver så tæt i år, så ikke tag det med et gran salt, ikke tag det alt for
bogstaveligt, hvad man skal sige. Og med det, så er vi selvfølgelig kommet til det, mine damer og herrer. Det er helt store spørgsmål, fordi når jeg viser, hvem jeg har lagt som nummer 2, så har jeg selvfølgelig også indirekte vist, hvad jeg har valgt at lægge som nummer 1. Der er 2 hold, vi har tilbage. Vi har Chelsea, og vi har Manchester City. Og som nummer 2 har jeg valgt at lægge Chelsea. Og med det, så bekræfter jeg selvfølgelig også, at Manchester City kommer til at blive mit valg som Premier League-mestre. Og den kan vi tage bagefter. Først og fremmest, lad os lige starte med Chelsea, som jeg som sagt har valgt at lægge som en anden plads. Grunden til, at jeg gør det, det er fordi, nu har vi simpelthen, altså det, vi har ikke haft en bedre mulighed i rigtig lang tid, end nu for at hive det mesterskab hjem. Altså vi har Tuchel, fænomenal træner. Vi så, hvordan han kom ind og revolutionerede holdet sidste sæson. Nu får han en hel sæson med holdet. Han kommer til at få hele sæsonen. Og preseason har han haft med. Altså, hvis vi ikke går ud og laver et eller andet sindssygt i den her sæson, så er det jordens største skuffelse. Jeg føler, der er så meget pres på os nu, fordi som sagt, klassehold vi allerede har i løbet, det så vi i sidste sæson, og så tilføjer vi altså bare lige Romelu Lukaku. Han er ikke bekræftet, at den her video er uden med mindre, at det når lige sådan at ske sådan nu her i løbet af næste par timer, men Romelu Lukaku fikser vores største problem sidste sæson. Vi får en 100% konkret nier. En out-and-out striker. Altså en angriber, hvor han byder på så meget forskelligt. Altså han er bare stærk, han er stor, han er hurtig. Han kan afslutte, han kan skabe ting på egen hånd. Han kan være target man, han kan det hele Lukaku. Jeg er så stor fan af den transfer, og jeg tænker også, at når det bliver sådan 100% bekræftet, så laver jeg en separat video, hvor jeg kommer lidt mere i dybden med det, hvis I vil høre lidt mere om mine tanker omkring det. Så ja, Romelu Lukaku, fantastisk signing. Og hvis kun det går hen og bliver bekræftet også, jeg er lidt i tvivl om, hvor vi har ham hen, men jeg tænker, at den nok skal gå hjem. Centerbacken fra Sevilla, så det er også bare en ny, virkelig kvalitets centerback, vi får ind, som er sulten efter at vinde noget mere. Så jeg synes, at med de 2 signings har vi haft et rigtig godt vindue. Jeg gad godt se os måske kigge efter endnu en spiller, men det er svært at sige. Om ikke andet, så har vi også bare solgt rimelig godt ud indtil videre. Altså, vi skiller os af med Fikayo Tomori, Gyökhi, Victor Moses, Olivier Giroud, Billy Gilmore blevet lånt ud. Jeg synes stadigvæk, der skal ske mere endnu. Altså, der er stadigvæk mange spillere på det hold, hvor jeg tænker, vi burde se, om vi kunne skille os af med dem. Det har jeg snakket i min transferlist video. Ja, selvfølgelig. Så, men ja, Chelsea, nummer 2. Stærk trup. Virkelig, virkelig god træner. Men jeg kan alligevel ikke lægge os som nummer 1. Desværre. Simpelthen fordi, at jeg bare ser City som et endnu stærkere hold stadigvæk. Og igen, det der med Chelsea United, hvem der slutter 2-3, den føler jeg er så tæt. Og så City er måske lige så tæt her i stedet for. Jeg føler, at City har lidt mere, fordi jeg ved, det er kedeligt. Jeg hader selv at gå med den. Jeg vil for alt i verden bare ikke se City vinde titlen igen. Det vil simpelthen være det mest røvsyge nogensinde, og beklager ikke noget personligt mod jer City-fans. Men ja, det vil bare ikke være sjovt. Men altså, vi ved altså godt, hvilken vanvittig trup City render rundt med. Pep Guardiola, en af verdens allerbedste trænere, en af de allerbedste in the game. Og så er det til for Jack Grealish os. What the fuck? Hvad hvis de går ud og henter Harry Kane, så, altså, så kunne jeg lige så godt bare sige det med det samme. Vi skulle godt bare aflyse ligaen, før den overhovedet er begyndt, fordi vi ved altså godt, at City vinder ligaen 100%, hvis de henter Harry Kane ind i hvert fald. Det er jeg ikke i tvivl om. De mangler virkelig en angriber, føler jeg. Det kan jeg ikke være nogen tvivl om. Jeg føler, at det var deres absolut eneste negative punkt, de havde sidste sæson i City. Og så alligevel så er det ligegyldigt, fordi de har også bare kvalitet på alle andre pladser, så de har spillere, der kan score mål anyways. Men ja, Manchester City, de har et godt hold, en god træner, og det er simpelthen også bare derfor, at jeg må være ærlig og indrømme, at jeg ser dem bare gå hen og smadre alt i ligaen igen i den sæson. Desværre. Så ja, her har vi altså min endelige tabel, og den her video blev godt nok lidt lang, og jeg kan også godt mærke, at jeg sidder og snakker i så lang tid, mit hoved kan nærmest ikke følge med længere, så ja, jeg føler bare, at vi ligesom lige lukker den her, men ja, som sagt, I kan se den for mig, er selvfølgelig tabellen, som jeg vælger at gå med, og igen, der kan ændre meget afhængigt af, hvilke transfers der sker i løbet af de næste 2-3 uger. Det er der ikke så meget at gøre ved, det er min tabel her, og når den her sæson selvfølgelig er slut, så kommer jeg til at gå tilbage og kigge tilbage på,
basically mig, der nok ikke har en eneste position rigtigt. Men ja, udover det, mine damer og herrer, så var det altså det for den her video. Hold nu kæft, jeg skal lige have et break efter det her, men vi kom igennem det. Og ja, jeg håber selvfølgelig også, at jer, der har set med derude, har nyt at se med. Lad mig endelig høre, hvad I har predictions nede i kommentaren. Det er ikke fordi, I behøver at skrive alle 20 hold, men I kan skrive, hvem I tror, der rykker ned, hvem I tror, der slutter top 4 eller sådan noget i den stil. Lad mig høre det i hvert fald, det er altid spændende at se, hvad andre siger. Også fordi, så kan jeg se, om det er bare mig, der er helt hen i vejret med den her placering her. Men i hvert fald, lad mig høre, hvad I har. Og udover det, så er der så gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi er ligesom alle sammen. Hvis jeg har nydt den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.